Hej. I den her video vil jeg vise dig, hvordan du går ind og redigerer i en eksisterende artikel. Først går vi ind og finder artiklen. I det her tilfælde vælger jeg opslagstavlen. Jeg vil ind og rette i den artikel, som jeg har lavet som test. Det er den her. Og man kan se, at et stykke papir og en blyant ud for artiklen, det betyder, at man kan redigere i den. Men det er jo kun, når man er logget ind. Andre folk kan ikke se det. Jeg klikker på blyanten. Papir og blyant, og kommer ind i en tekstbehandler. Herinde vælger jeg at ændre på teksten. Og når jeg har ændret det, jeg vil eventuelt lagt et billede med, går jeg ind og trykker på gem. Og så er teksten ændret. Og mere er der ikke ved det. Hvis jeg nu vælger at sige, at jeg vil ikke have den offentliggjort mere, den skal ikke være tilgængelig for offentligheden, den skal simpelthen smides ud. Så går og klikker jeg igen på papir og blyant. Og går herned i den, der hedder status publiceret. Klikker på pilen ud i siden og klikker på smidt ud. Og herfra går jeg igen op og gemmer artiklen. Sådan. Og hvis jeg går ind på opslagstavlen nu, kan man se, at den er væk. Så er den væk. Smid ud. Det var det. Hej.